Når vi skal se, om vi har en tagpap med nogle rigtig gode ældningsegenskaber, altså om det holder lang tid ude i vejr og vind, jamen så kigger vi tit og ofte på kuldeegenskaberne. Og kuldeegenskaberne efter ældning, dem afprøver vi på den måde, at vi tager tagpappen, lægger den ned i et varmeskab, holder den ved 70 grader i 12 uger, og så tager vi det op af varmeskabet, køler det ned igennem til eksempelvis minus 15 grader, og så bukker vi det over en 30 mm dorn, og så kigger vi på, om vi får revner i overfladen. Hvis produktet det mister sine elastiske egenskaber og revner, jamen så har vi et dårligt produkt i hånden. Det, der er væsentligt som projekterende, det er jo, når man ser på et datablad, jamen så kigger man efter den egenskab, der hedder kuldefleksibilitet efter ældning. Bliver den ikke opgivet, så er det nok, fordi der er noget galt med produktet. Så hold øje med kuldeegenskaber efter ældning. Det er det, der betyder noget for tagpap.